Her hos Familien Kok, der er vi også rigtig glade for en god bøf. Og det er ligesom med alt muligt andet, det er kvaliteten, det drejer sig om. Jeg har valgt noget dansk krummundet okse. En bøf på 250 gram til 300 gram, ca. 2,5 cm. Masser af god fedtmarmorering. Og så bruger jeg simpelthen min sizzlezone på grillen. Den er 800 grader. Det giver et fantastisk grillmønster fra starten af. Du får den der meget potente grillsmag. Så lægger jeg den simpelthen op på resten heroppe, skruer ned for varmen, og så står den lige så stille og små danser. Og svage varmer, det vil sige, at bøffen bliver perfekt medium stegt med en fantastisk grillsmag. Og det er noget, vi godt kan lide her i Sønderland.